Har vi inviteret til Hellige Tre Kongers aftens dags eftermiddagsmøde, som hedder Syng Julen Ud. Og der har vi også det første møde for det børnekor, som Inger startede. Nu vil vi lige synge et par julesange for jer, så I rigtig kan mærke, at på Fejø, der er der altså jul endnu, selvom vi har den 4. december i dag, fordi det Ja, undskyld, 4. januar, fordi det er nemlig Hellige Tre Kongers tid endnu. Og det er jul indtil den 4. december. Kom, lad os synge. Thank you.